Festugens højdepunkt er den internationale natkabaret, som hvert år foregår på Hermans i Tivoli Friheden. Ja, det er i hvert fald et af de tilbagevendende højdepunkter i festugen. Og det er jo sådan faktisk, at vi har 20 års jubilæum for den internationale natkabaret. Så der er sat det helt store sejl til i år, så jeg glæder mig utrolig meget til at præsentere programmet. Og så kan man sige, som sædvanligt, så er det jo i nogle smukke omgivelser her i Tivoli Friheden, Hermans. Det er nemlig korrekt. Vi prøver ind i Hermans her fra fredag den 25. august og kører til og med lørdag den 2. september. Hver eneste aften, der har vi vores internationale natkabaret. Og det er sådan i år, når vi har 20 års jubilæum, så giver vi faktisk et glas cremant til alle gæsterne, når de ankommer. Vi har en lille trive, der sidder og spiller dejlig hyggemusik derinde. Og så går alle ind i salen kl. 18.30, hvor der så venter en dejlig 3-graders menu, som er, hvad det hedder, kommer fra restaurant Terrassen. Og så sidder man og hygger sig og spiser sin gode mad frem til kl. 21. Og så kl. 21, så går vi over til den store cabaret, som jeg glæder mig rigtig meget til. Kunne du fortælle en lille smule om selve cabaretten i år? Fordi man må jo sige, at når der nu er sådan en jubilæumscabaret, så kunne jeg forestille mig, at du har givet den hele armen. Ja, det kan du tro, jeg har. Og det er jo sådan, at når det er en jubilæumsforestilling, så har vi valgt at sige, at vi har inviteret nogle af de bedste kunstnere og artister, der har været med igennem årene, som den ene del af parken. Og den anden del, det er så nogle fantastiske navne, som aldrig har været her før. Og det betyder faktisk, at vi har inviteret kunstnere fra både fra Kina, fra USA, fra Ukraine, fra Frankrig og fra Tyskland og så videre. Men vi har også en dansk kunstner med, og det er faktisk en af vores egne. Det er Michael Deuss, den store illusionist. Og der vil jeg godt lige afsløre, jeg vil ikke afsløre det hele, men han laver noget, man aldrig har set noget lignende. Det er de helt store illusioner, der han kommer til at lave i år. Så der er virkelig noget at glæde sig til. Tidligere har han jo både tryllet en helikopter frem eller en limousine. Så lad os nu se, hvad det er, det bliver her. Mere vil jeg ikke sige lige nu. Det skal man komme ind og se. Vi laver en helt ny scenografi i år, som passer ind i regiet med de kunstnere, vi har. Og for lige at vende tilbage til kunstnerne, så vil jeg lige sige, at der har vi blandt andet, vi har nogle kunstnere fra Kina, hvor som blandt andet laver fodjonglering, hvor hun står, hvad det hedder, laver en håndstand oven på den andens hoved, samtidig med, at hun jonglerer med tæpper med fødderne. Det er bare for at give en idé om, hvad er det, man forventer her. Og jeg har også blandt andet hyret et trapeznummer fra Tyskland, som har arbejdet i USA de sidste 25 år. Og nu har vi dem her, og det er, de kan deres kram, og udover de kan deres kram, så laver de det på en vanvittig, sindssyg, grotesk måde, så man tårerne triller ned af kinderne, når man kommer til at sidde derinde. Og det er derfor, vi har lavet den her nye scenografi, som passer ind til de her numre, som foregår både i luften, på den store scene, på yderscenerne og bagfra osv. Og vi har også en lille trive, som spiller, Mark Chias trive, som spiller undervejs, for ligesom at give det mere dybde og løfte det hele op til en fantastisk stemning. Så der er virkelig noget at glæde sig til. Hvordan får man billetter til det? Jamen, det er ganske simpelt. Man skynder sig at gå ind på billetten.dk's hjemmeside, og der kan man så købe billetter til natkabaret og til en 3-graders menu. Og det er også muligt, hvis man kun vil se showet og købe, så er der få billetter til kun til kabaret. Men man skal skynde sig, fordi det plejer at gå utrolig stærkt, inden billetterne er reddet væk.